Velkommen til vores online-afdeling på Aarhus HF og VUC. Jeg vil vise dig, hvordan du logger ind på din IT-konto. Det er her, du får adgang til dine opgaver på online blandt andet. Du skulle meget gerne have modtaget et IT-brev i din e-boks her fra skolen, hvor du kan finde dine koder og dit brugernavn i brevet. Hvis du ikke har modtaget et IT-brev, og du er helt ny kursist her på skolen, så er det vigtigt, at du kontakter vores IT-afdeling. Og du kan finde deres e-mail i vores opstartsbrev eller nederst i brevet. Men først går du ind på vores hjemmeside, Aarhus HF og VUC. Du går op i opstartslinjen heroppe og skriver opstart. Der har vi samlet en side med nogle videovejledninger. Og der er et link her nederst på siden til IT-portalen. Og det klikker du på. Og så er det, du skal bruge dit ITS-brugernavn for at logge ind, som du finder i IT-brevet. Jeg skriver mit ITS-brugernavn her. Adgangskoden selvfølgelig. Så kommer man ind på ITS-siden her. I bjælken vil du kunne finde dit navn, og det er også her, hvor du skal skifte dit password, og det anbefaler vi, du gør. Så har du desuden adgang til Office 365-pakken her, og der er forskellige genveje og links her på siden. Her skal du så vælge online, og det er her, du finder dine opgaver. Det er vigtigt, at du logger ud af en eventuel privat Google-konto, for at du ikke får en fejlmelding her. Klikker du på online, så skal du lige taste din Google-konto, som du har her på skolen. Og det er det samme som dit ITS-brugernavn, efterfulgt af @ aarhushfvc.dk. Så kommer du ind på siden her, hvor du enten skal vælge AVU Online, HFGS Online eller FVU Online. Hvis du vil se noget mere om, hvordan fagsiderne fungerer, vil du også kunne finde en video omkring det. Rigtig god fornøjelse.